Er du lige så arrogant i Nej, virkeligheden, nej, som du er nej, på TikTok? nej, overhovedet ikke. Ja, det er mig, Aarhus borgmester. Lad mig være. Det her er Anders Vinderskjold, borgmester i Danmarks næststørste by. Ja, vil du den der? Men han er også TikTok-stjerne. Her er der hul igennem. Hvordan har du det, når folk kalder dig for TikTok-borgmesteren? Ikke sådan sindssygt godt. Det er jo helt bevidst, at jeg er på TikTok, og jeg har det grundlæggende okay med det, men jeg tror, at TikTok-borgmesteren har, synes jeg, en useriøs vibe til sig, og jeg har ikke en oplevelse af at være useriøs. Heller ikke på TikTok? Og på TikTok fjoller jeg mere, end jeg gør in real life. Jeg øver mig i at være modtagelig overfor lidt skøre idéer, også selvom jeg synes, det kan være lidt angstprovokerende. Det er jo vigtigt, fordi hvis man skal have nogle andre end nogen som mig til at være interesseret i kommunalpolitik og til at opdage, hvem der er borgmester i år, så bliver man nødt til også at gøre noget andet. Til efteråret der er der jo kommunalvalg i Danmark, og det betyder, at danskerne skal stemme til en af de 98 kommuner, de bor i, og jeg er jo så borgmester af den ene af dem. Så jeg skal jo hyres eller fyres af vælgerne. Hvor meget stresser det dig? Det stresser mig en del. Forstået på den måde, at det er en svær opgave og en stor opgave. Hvis du skulle give dine kolleger et godt somi-råd, hvad skulle det så være? Ikke være så bange for at begå fejl. Det tror jeg er det vigtigste. Siger du i virkeligheden, bliv lidt mere useriøs? Nej, jeg siger, prøv at stille jer lidt mere ud på isen. Altså fordi vi er så bange for at lave nogle fejl. Vi lever i en medievirkelighed, hvor tingene går virkelig, virkelig stærkt. Og hvis jeg skal have dækket alt af, hver gang jeg laver noget, så bliver det ekstremt langt og ekstremt kedeligt. Og det der så er der så ikke nogen, der hører noget. Og så hellere, at nogen hører 80% end 0%, tror jeg synes. Og derfor kan det godt være, at man skal arbejde på en lidt anden måde, end man har gjort tidligere.